Okay, hvad betyder det for dig, hvor du kommer fra? For mig så betyder det rigtig meget, især fordi altså, det er jo mit fædreland. Mine forældre er opvokset der, og jeg arver jo rigtig meget derfra. Altså jeg har også den pakistanske kultur med mig, så det betyder en del for mig. Ja, altså, du har din identitet, du har alt derfra, kan man sige. Det er en del af dit liv, det er en rigtig stor og vigtig del af dit liv. Altså det er det, jeg kendes ved, Ja, præcis. at være pakistaner. Okay, hvad betyder det for dig at komme fra et andet land end Danmark? Altså nu er jeg født og opvokset her i Danmark, så det gør jo ikke en så stor forskel, men man kan jo godt mærke det lidt, fordi for eksempel er jeg jo ikke vant til at snakke dansk med mine forældre eller med min familie derhjemme. Og det er jo kun i skolen og sammen med mine venner, men altså, så på den måde så påvirker det lidt for... Fylder det meget eller lidt i dit liv, at du har en pakistansk kultur? Altså, jo ældre man bliver, synes jeg, at det påvirker mere og mere. Fordi for eksempel, i starten når du ligner, så snakker man ikke så meget. Altså for eksempel i børnehaven og sådan, så leger man jo bare. Så at gør sproget ikke så stor forskel, men så snart du kommer på folkeskole og sådan noget, så jo ældre du bliver, jo sværere bliver det. Og så på gymnasiet og sådan, fordi der, altså, for eksempel kan danskerne få hjælp af deres forældre hjemme, når det er, at de har brug for et eller andet, men vi kan ikke, vi har ikke den samme viden som dem. Og det synes jeg, det påvirker rigtig meget. Danskerne har alle mine viden. Ja, og det har vi ikke. Mens vi har 2 ting, vi skal koncentrere os om. Ja. Kender du oplevelsen at påtale dig en rolle eller identitet, som du egentlig ikke forstår? Nej. Det var ikke rigtigt. Okay, lad os bare gå videre. Ja. Synes du, at du mangler viden om din baggrund? Altså, når jeg tænker over det, så synes jeg ved ret meget. Men på den anden side, så ved jeg måske ikke helt så meget om det, som jeg burde gøre. For eksempel ved jeg ikke så meget om politik og sådan, men altså, jeg ved godt, hvordan maden er, hvordan kulturen er, hvordan man vil have i Pakistan, man skal være som person. Så du mangler en samfundsviden, hvis man kan sige det sådan. Men du har den personlige viden. Ja. Okay. Hvad betyder alder, køn, overbevisning, tro, social status og din etniske baggrund og kultur for hvem du er? Yeah. Okay, den kan jeg så. Køn, det betyder, altså køn, nu er jeg en pige, ikke også? Så køn, det påvirker mig rigtig meget, fordi drenge, de må gøre hvad som helst, de vil. Der er ikke noget med dem, men pigerne, de skal passe på familiens ære, og der er mange flere grænser, ja. Og, altså, ja. Det kan selvfølgelig godt være irriterende nogle gange. Men sådan er det, ja. Men på den anden side, så tænker jeg, at det er godt, for det er for at beskytte os. Det er rigtigt. Så, ja. Ja, det er bare det bedste for os selv, kan man sige. Og så tro, altså, nu har jeg, nu arver jeg den, eller, nu tror jeg på islam, og islam og min religion, islam og min baggrund, kultur, pakistansk kultur. Det der er i pakistansk kultur, det er taget fra islam. Altså at man skal dække sig, man skal... Ja, altså reglerne. Ja, præcis. De er taget fra islam, så det er sådan blandet sammen, kan man sige. På en måde. Ja. Har du noget tilfælde? Nej, ikke rigtigt. Altså det påvirker bare rigtig meget. Det. Og så hvad betyder din familie, din skole, dit arbejde, dine venner, for hvordan du ser på dig selv? Altså det betyder jo rigtig meget. Ens familie påvirker en rigtig meget. Altså, og jeg tror også det samme gør du, vi tager vores venner lige, altså en del af vores familie. Ja, ligesom vores familie. Ja, præcis. En del af vores familie, vores tætteste venner. Dem holder vi så meget af, som vi holder i vores familie. For eksempel dig og mig. Ja. Ej, ja. Og, altså det er ligesom, det familien gør, eller det vennerne gør,
gør man også selv, fordi det er en del af en selv også, og man ved, at de vil ikke noget en forkert, præcis. Og vi vil selvfølgelig heller ikke dem noget Nej, forkert, det, fordi så man er så tæt. Så det de gør for en, det er, altså det er bare for at passe på en, fordi man tænker rigtig meget på en. Ja. Så var det det. Good luck. Yes.